Jeg synes, at Taxento er et genialt program, og når vi kigger ind i fremtiden, hvor alt bliver digitaliseret og databaseret og sådan noget der, så synes jeg, at det at være med til noget af det her første inden for det her, det synes jeg er meget interessant. Så jeg i hvert fald en mulighed i det her program, der faktisk gør, at selvbestemmelsen i forhold til medbestemmelse i deres behandling og sådan noget, også kommer til udtryk her. Vores viden omkring vores arbejde igennem mange år på institutionen kommer lige pludselig ind i det her program. Og på den måde så får vi det jo sådan skræddersyet til misbrugsproblematik og dobbeltdiagnoser og psykiatridelen og alt det her. Allerede på nuværende tidspunkt, der kan vi se, at det er en gevinst. Og så gør vi det jo på en måde, der gør, at det her det er ikke noget, de skal. Det er noget, de kan få lov til at vælge, hvis de har lyst til at være nysgerrige på det. Og der er flere og flere, der melder sig på. Flere og flere bliver nysgerrige på det, og vil gerne være en del af det. Programmet er jo rigtig god til at guide dem i, hvad de skal gøre. Og hvis man for eksempel er ordblind, har svært ved at skrive og stave, men så kan man indtale, så skriver den faktisk for borgerne selv, så de kommer ikke til at skal føle sig forkert. Og så finder de ud af, at jeg kan faktisk rigtig mange ting. Jeg er faktisk ikke dum, som andre har, eller som jeg har fået at vide hele livet. Jeg kan rigtig mange ting, så succes avler succes, det er vores udgangspunkt hele tiden, og det er det her program rigtig godt til.